projektopgave. Ja. Vi skal også lige finde ud af noget. Ja. Har du egentlig tænkt på, hvad Thomas sagde i går? Måske skulle vi tage ned de steder, han nævnte, og høre, om de kan hjælpe os. Ja, det vil jeg rigtig gerne, men vi har også projektopgave, så jeg tror, vi bliver nødt til at udskyde det lidt. Ja. Wow. Der er nok kommet mange billeder til vores konkurrence. Hvor mange? 300-400, tror jeg. Wow. Det kommer også til at tage lidt tid at gå igennem. Ja. Hey, hvad hvis vi laver en projektopgave om medborgerskab? Jo. Vi kunne tage ned på Håbets Allé og interviewe dem. Vi kunne bare finde dem med min iPhone. Ja, så slår vi ligesom to fluer med et smæk. Ja, og så kunne vi aflevere filmen som produkt. Og måske skrive om vores konkurrence. Har du i øvrigt talt med din far om at uddrage en bil? Nej, han er ikke rigtig lige været hjemme, mens jeg bor den. Han er vist lidt travlt for tiden. Okay, men vi må snart finde ud af noget, ikke? Jo. Nå, lad os kigge på deres Facebook, så vi kan finde spørgsmål til.